fortælling. Kom så lidt ud af det blå. Den her fra Jakob Bank. Det ligner ikke, han kommer til at rejse sig fra den. Birkan Garib. Og det gør han altså ikke. Slag lige pludselig, der fuldstændig tager fusen på den tyske Birkan Garib. Og man kan jo selvfølgelig godt argumentere for, at det var på et break. I hvert fald lige på grænsen. For at se, at kamplederen lige konsulteret uden for billedet. Formanden for Dansk Professionel Boksning, Jesper D. Jensen. Lad os prøve at se her igen. Og her er der altså break, dommeren går i vejen. Og gør han så det, der i realiteten alt for passiv kamplederen. Hvis han mener det, så skal han gå ind imellem. Og det får han ikke rigtig gjort. Og spørgsmålet er, om det er det, Birkan Garib. Han forventer, kigger lige over på kamplederen og afventer så, at han kommer og skiller dem ad. Og så trykker Jakob Bank altså igennem. Får vi altså ring-announceren med det officielle resultat.